kvarter til de åbne. Jamen, så er det værst, kører væk, hvis vi kommer. Så skal jeg på. Den bedste barn, synes jeg, det er den lige deroppe midt. Der er sådan en slæbelift, det man kan åbne af, og så er det den helt oppe bagved. Jeg ved ikke, hvor det er bagved. Men nu er der for det til de dyre hoteller, resorthoteller ligger deroppe bagved med. Nej, det tror jeg ikke. Hele Monantia bjerg, der ligger det. Skal vi prøve så? Ja, der er en rød løjpe, den er simpelthen fin. Den ligger nemt sådan en terrasse, sådan, hvor du kan... Der kan du lave fint, og den er Tidsvand sådan fint præpareret. Okay. Og du skal jo sådan en lille... Du skal lige sådan en lille skavstikker, når sådan lige for at komme lidt derud. Den er meget smal, ja. Tidsvand går noget meget i is, det tror jeg, den er dag for. Sidst der var det jo på grund af... Det var blæst væk, og det var tøve, så var det frost om natten og tøve om dagen. Så blev det sammen, så isen for kunne lave. Okay. Men selve løgmen der, den var godt over lag. Det er helt børste, hvis du kigger på Belgien. Det er jo fra den anden side. Ja, det er helt børste. Det er flot dernede. Jeg glemte faktisk en ekstra trøje til indenunder. Jeg er nødt til at have den her på nu indenunder. Jakken. Jeg har ikke nøjes med jakker. Nej, du har tænkt på det der. Nej, det er faktisk ikke. Så må du holde den der jo. Ja. Jeg skulle nok lade min indetrøje indenunder. Jeg har der flest trøje i Jelland. Så er fandme der heller ikke. Det er lige fast trøjen, jeg skal jeg ikke indenunder. Jeg har sådan en skitrøje, den er. Det er nok for, ja, du bliver så stresset pludselig. Du plejer altså at styre på det her. Så glemte jeg fandme. Ja, det er sådan noget. Stig på lov, hvordan her ikke. Jeg ikke købe en. Det er godt med det der. Så må jeg have jakke indenunder. Ja. Jeg skal da glemme. Stig, jeg kommer bare der. Det er min strøm her for sådan. Jo.